Hej og velkommen til endnu en video med den helt nye server. Jo. Og det er Frederik. Yes. Au. Okay. Yeah. Der er Nok sket nogle visse forandringer her på kanalen. Altså, det er sgu dejligt, ikke? Altså, det er skønt, når sådan noget sker. Ja. Vi snakker her med det ved at snakke. Vi kan lave 3 programmer eller sådan en show, og så kan der blive et nyt show. Det er sikkert det. Det der er sket, det er vores... Den der er server, hvor vi plejer normalt at spille på, den er jo... vi lidt fucked i, hvis man kan kalde det sådan. Det var sådan, at... Jeg ved ikke, om det var Frederik, der kom på, eller hvem det var, der... Ja, Frederik, du oversætter lige på dansk, Tom. Okay, men det var fordi... jeg kom hjem for en gang skyld, for jeg har ikke været hjemme i 2 uger nu. Så jeg kom hjem og har vinterferie, så vi har været tid til at optage. Og tænker jeg, så har jeg på den server, vi spiller på lige for tiden. Kommer ind, så finder jeg ud af, at jeg har glemt at stille en kiste ind i safe zone, så derfor er de mest vigtige kister med alle ting blevet taget. Så det var noget lort, så tænkte jeg, nå hvad fuck gør jeg så? Ja. Og så kommer Jonas, der skriver til mig her klokken mad, jeg ved ikke, at den er 20 lige nu. Så skriver han til mig, at jeg har fået en server. Jeg tænker, fedt. For så kan du forklare resten. Ja, den her server, den er sponsoreret af min nabo. Det lyder måske lidt mærkeligt, men ja, den er sponsoreret af min nabo. Jeg spurgte ham om en, det var fordi jeg havde en YouTube account, som jeg lavede lidt let's play på, om han ikke havde lyst til at sponsorere en server, om han skulle have noget for det og sådan noget. Så skrev han så, at så sendte han nogle programmer til mig, og så sagde han, at det var det, jeg skulle bruge til at lave en server. Men hvis jeg gerne vil have en 24 timer server, så skulle jeg bare skrive til ham, fordi så vil han gerne, fordi så havde han allerede en, han ikke havde bygget på. Så skrev jeg, ja, det kunne jeg godt tænke mig. Så sendte han mig IP'en, og så er vi jo sådan set her. Ja, sådan cirka. Så det er faktisk bare dejligt. Men jeg minder om, jeg kan kun mærke sådan en lille smule serverlag, men jeg tror også, det er fordi jeg enten værelsen nu, det derinde har været sådan. Jeg tror det er derfor, jeg håber det. Det er ikke sådan en uspillelig lag, men nej. Det er fint nok. Okay. Det var godt så. Jeg synes, det er et lidt mærkeligt seed, det her. Altså. Ja, jeg tænker, vi skal sejle ud. Har du noget træ? Ja, og 3 år, jeg fikser det. Nej, bare lige... 3. Åh, satan. Der var en båd. Har du lavet 2 både, eller har du lavet en? Jeg har lavet 2 både, hvis jeg kunne få lov til at sætte dem på. Flot. Tag den. Den her vej. Vi sejler lige den her vej. Okay. Men jeg tror, vi vil stoppe optagelsen her og... Yeah. Prøve at finde nogle steder, og så lave noget mere. Jo, så ses. Ses. Ja da, så sejler vi da bare afsted. Smadrer du lige den båd der? Nej. Så kan de igennem mig. Lol. Det er bare de der både der, de er jo bare fucked. Både de er bare udlagt det her spil. Men jeg har hørt i 1,9, der vil lave bådene. Og der er kommet en ny boss. Ja. Det har jeg godt hørt. Jeg skulle næsten prøve at sende ham det der link, altså den der til min egen let's play, du ved. Den der jeg var i gang med. Single let's play, den skal jeg jo næsten prøve at sende mappet til ham, og så spørge om han ikke vil lægge den ind. Nej, nu vi starter på det her, det synes jeg, du skal. Nej, det kunne virkelig være fedt, for så kunne vi spille, så kunne jeg både lave single let's play og multi, altså på en gang, ikke? Der er land derovre. Ja. Er det en ø, eller hvad er det? Tror jeg ikke. Skal vi bare tage hen på den? Nej, det er ikke en ø. Det er ikke en ø, det her. Er det ikke en ø? Ja, vi tager derind. What? Du sejlede ind i mig. Din scumbag. Jeg smadrer alligevel. Okay, for det er lagt. Nå. Frederik, venlig, vi skal lige starte. Det ser lidt fedt ud. Er du klar? Så er vi tilbage. Jeg siger gået 5 minutter siden vi sidst stoppede, men det er lige meget. Vi er kommet på en Akacie, tror jeg det er. Ja. Det er savanne det her. Nå, så er savanne, det kan også være det samme. Mega John. Så vi går bare rundt og tjekker ud, hvor vi skal bo henne. Jeg tænker, Frederik, vi skal ikke bo her, vel? Nej. Jeg tror ikke, vi skal ud til vandet. Det synes jeg, der er lidt kedeligt.
Kør. Nej. Der skal køre. Der er Jeg, svinestiger kører jeg, herovre. jeg kan heller ikke lide græsfarven i savannen. Nej. Det kan jeg heller ikke. Kør. En ko herovre. Der var lige nogle bambus herovre, det kan jeg lige gå over og tage. Sugarcane. Hvor fanden kan du gå fra? Hvad? Jeg kan koge lyd, men jeg kan ikke se nogen. Op ovenover dig. De går op i de der træer. Nå! Hashtag lol. Nå. 11. Så... Nå, jeg kan bare ikke lige se dig. Nej, okay. Der er en ko ovenover os. Fuldstændig gennem det videre. Vi hopper videre. Hey, kanin! Kanin. Der er en også en Ja, herovre. rigtigt. Har du også set en på? En kanin? Hmm? Er den ikke sød? Du er lidt død. Ja. Op i røven. Hey, der er noget almindeligt plane. Shit. Plains biome herovre. Det er det også. Skal vi gå derover? Men jeg tænker, at vi laver forskellige huse og forskellige biome. Det tænker jeg, det var så sjovt. Ja da. Altså forskellige designs. Mhm. Det er rigtig godt, det her. Jeg kan rigtig godt lide. Jeg tror, det er en birch forest, det her. Ja, det ligner det også. Der er i hvert fald birketræ all over. Der er lava herovre, hvis vi har brug for det senere. Det her sted kan jeg rigtig godt lide. Skal vi ikke bygge her? Slå os ned her? Ja da. Yes, herovre synes jeg. Ja. Jamen, vi bygger bare et kæmpe stort hus. Ja, der er også almindelige træer herovre, så det gør vi. Bare her. Ja. Vi har ikke engang nok uld til en seng endnu. Nej, det er lige meget. Skal vi... Og solen den er ved at gå ned, og det passer bare ikke lige så godt lige nu. Så lad os lige gå ned ad mine. Så. Nu er jeg fed, mand, hvor løgn. Okay, skal vi gå ned ad mine? Ja. Hvor at... skal vi bare grave ned af, eller hvad skal vi? Jeg tager lige billede af koordinater, så jeg glemmer det. Godt. Ups. Nej. Sådan der. Og vi er en 1000 blocks væk. Hvad fanden laver du? Vi graver bare nedad. Jeg finder mig. Okay, så gør vi det, man, hvis det skal være sådan et problem. Tager lige den der. Kan du lige vente på mig så? Goodie. Jeg kan mærke, den her var god. Okay, jeg skal lige have noget mad med. Jeg kom til at smide alt min mad. Det er dumt. Ja, det går rimelig godt lige nu, altså jeg er jo måske også lidt på drugs, og det er fint nok. Standard. Lige meget. Shit. Løb. Skoldet også. For satan. Den er mig. Creeper derovre. Ja, bare rolig. Creeperen er efter, der var lige... Just so you know. Jeg har styr på det. Shit. Løb, kanin. Jeg kan godt lide kaniner, de tager det bare stille og roligt. Lige bare sådan, fuck det. Frederik. Fuck, jeg er ikke nogen huler. Hvad gør vi? Der er jo ikke nogen der er heks, det er mig der. Den er vej. I bækken. Okay. Hey Frederik, kom her. Jeg er vej. Hvor er du henne? Her. Godt. Jeg kan jo lov. Der er en heks derovre igen. Kom her. Shit. Vi skal over den. Vi skal over søen. Eller over, hvad den hedder. Der var i bækken. Der er en hul der. Ja, jeg ved det. Eller bare en sø. Nej, det var en sø. Jeg troede, det var en hule. Ja. Hvor er den også fra? Gjorde det ondt? Skal det? Kæft, jeg lager lige nu. Det er altså. Nu ser på.
Okay, fuck it, det kan ned et hul. Hvad? Det kan ned et hul. Er du nede i et hul nu? Ja, det kan ned et hul. Åh. Hvilken vej kom vi fra, Frederik? Ja, vi kommer den her vej, vi går tilbage til vores base, kom. Oh shit. Kom ind. Okay. Den her Ja, vej. vi går den her vej. Lige ud. Hvorfor skal den? Hul! Der er en hul her. Jesus Christ. Hvad? Der er en hul her nu. Åh! Hvad laver du? Gå ned i hulen, det kan du da se. På en lidt usmart måde måske. Måske. Ja. Der er hun. Okay, bare tag alt det vi kan finde lige nu. Må jeg spørge dig om noget? Mm. Du har ikke taget noget træ, vel? Jo, jeg har. Nå, det var godt. Ja, vi skal gå op igen. Hvad? Jeg døde inde hernede. Døde du? Nej, det gjorde du da ikke. Nej, jeg er ikke død, jeg siger bare, der vil gå længere. Åh. Jeg har fundet noget jern. Den er god ved det. Ja, jeg har også fundet 9 stykker jern. Jeg har 11. 12. Jeg graver bare nedad her, Frederik. Skal du med? Hvad er der inde? Ned enden. Ned for enden her. Bare roligt, jeg har 3 med. 12. 12 hvad? 12 logs. Åh, det var godt. Ja. Jeg har overvejet at lave en Twitch-bruger, så jeg kan sidde og livestreame, når vi miner. Fordi det kan godt blive kedeligt i længden. Det gør også. Ja. Det er lidt temmelig kedeligt. Hvad? Det er lidt temmelig kedeligt. Så går vi tilbage, når vi har fundet noget. Hvad hun er det der? Er det kul? Det der? Ja. Det er andesite. Næh. Og det der, det er kul. Ja, det der ikke. Ja, bare roligt, jeg fikser det. Woody. Kan jeg få det? Hvad for noget? Kul, den kan lave fakler for helvede. Ja, værsgo for helvede. Hvad så? Men skal vi stoppe og gå tilbage, når vi har fundet noget spændende? Ja, det gør vi lige. Vi stopper lige og kommer tilbage, når vi har fundet noget spændende. Hej. Jeg har fundet noget jern igen. Fedt. Jeg hader det ved med at... Den er ikke så god til at craft, synes jeg. Åh. Det var bedre. Hvor mange fakler har du? Giver det 24. Giver du lidt? Så er det. De kommer ned. Så tak. De kommer ikke så langt. Okay, Frederik, hvad lag er vi på, når man finder lapis lazuli? Prøv lige at komme herned. Jeg tror sådan lidt det samme diamond niveau. Prøv lige at komme herned, for jeg har fundet noget lapis lazuli. Prøv at se. Jeg er meget sikker på, den er meget højt til lapis lazuli. Den tror jeg, man kan finde så heroppe. Man laver det. Hvad lag er du på? Jeg skal ligesom op og have det kul der. Ja. For helvede. Jeg tager lige lapis lazuli, fordi det kan vi jo godt bruge til at tage ind. Wow. De spawner item virkelig hurtigt her på serveren, eller hvad? Det ved jeg ikke, hvad det er. Der var lige noget kul, der var svandt de op på øjnene for mig. Lul. Det kan godt være, det bare mig, der kan samle op, jeg ikke lader mærke til det, går bare. Men jeg er meget sikker på, at det var svandt for mig. Sikkert. Nå. Jeg troede, at Lapis Lazuli, det startede fra 15 af og så nedad. Ja. Troede jeg også. Ikke så meget held her. Der er noget kul hernede. Det fik jeg. Altså, jeg ved ikke, hvor meget held vi har. Jeg har da fundet en del. Ja, men det er ikke fundet en hule, det er heller. Så begynder at dække mig ned, indtil du dør af lava, så er det fint nok. Ja, og jeg har fundet noget mere kul. Ja, Jamen, det er jo godt til startmateriale. selvfølgelig. Jens Hansen havde en bondegård i jeg. Hold kæft. Har du egentlig hørt, at jeg er blevet millionær i FIFA på mobil? Ja, fuck dig. Fik fucking lige mig. Jeg har alle mulige sindssyge spil, jeg har Bale og alle mulige shit. Jeg har fucking narder, jeg bliver ved med... Fuck. Jeg bliver ved med at logge ind på... Kan du ikke lige give mig 4 stykker træ? Jeg bliver ved med at logge ind på telefonen, ikke? Ja. Og håber... undskyld. Og håber på, at jeg får... Fuck, stod du på det der? Ja, undskyld. Det var ikke med vilje. Jeg ikke gjort det lige, du var så langt væk fra mig. Jamen, det var fordi, jeg kom til at røre min mousepad. Jeg bliver ved med at hele tiden logge ind på min på telefonen, men jeg, altså...
Jeg opgiver snart, for jeg har ikke engang et hold, jeg kan blive ved med at spille med. For du er bare hacke hele tiden, eller hvad? Ja, virkelig. Fucking nederen. Jeg er virkelig træt af det. Jeg kan godt forstå. Om seriøst, de problemer er lige nu. Jeg er ved at bruge de der 9,000,000 penge. Jeg er ved at bruge dem op, og jeg har ikke rigtig fået noget til at få det samme antal penge igen. Nej, Jeg har fået masser af inform, de er bare ikke en skid værd. lige præcis. Man får bare når man får en formspiller, så er det bare ikke en skid af. Nej, jeg er heldig at få Neymar. Han var der mindst, det er mega meget værd. Det er jo det. Og så det var så heldig, at jeg var syg sådan torsdag der. Så gik jeg lige på FIFA, tænkte hvad skal jeg lave? Så gik jeg på FIFA, så var noget ligesom pakke det. Så var Neymar! Lækkert. Så er hans bedste indtil jeg har fået 6 informs, siden jeg har fået Neymar. Lækkert. Jeg vil prøve at se, om jeg kunne få en om noget værd, men jeg har ikke fået en nu, som rent faktisk var særlig meget værd. Men jeg lige nu har 146 spillere, hvis jeg sælger alle dem, så tror jeg, jeg bruger det samme antal penge, som jeg havde, dengang jeg startede. Ja, kan du ikke lige komme og tjekke, hvad lag er vi på nu? Jo. vi vil have 7. Okay, vi skal højere op så. Kan du ikke lige prøve lige at finde der, hvor der er de her på? 12 eller 11, det kan jeg aldrig huske. Jeg tror det er 11, er det ikke? Så er det her. Ja, okay. Så hvis du dækker den ene vej, så dækker den anden vej. Jeg tager den der. Okay. For helvede går ned. Så starter jeg da. Du har lavet en jernpickaxe, hvordan gjorde du det? Det var da fordi, det var derfor jeg spurgte om du ikke havde noget træ. Fordi stenpickaxe gik i stykker. Frederik! Okay, klar, er du klar? Jeg filmer lige dig. Hej, og velkommen tilbage. Hej, vi har fundet noget. Vi har ikke fundet en hule, det var jo ikke så god til, men Nej, vi minede bare nedad, og se hvad jeg fandt. Jeg begyndte bare at grave det her. Frederik, jeg har fundet en dia! Har du fundet en tiger? Nej, jeg har fundet en dia. Nå, jeg synes, jeg har fundet en tiger. Hvad fanden kan have en tiger? Dia. 6 Hvor mange var tiger. det? 6? Hold da kæft. Jamen, det er ikke helt om mig. Nå, skal vi gå op? Jeg tror, det er en dag. Slap nu bare af, jeg skal bare mine videre. Så fortsætter vi lidt. Ja, det gør vi. Vi er tilbage om lidt igen. Ja. Jeg tror, det er godt, vi har de der små klip imellem. Tror du også det? Jo. Jeg spiller for kedelig længe. Ja. Lapis lazuli har jeg fundet igen. Jeg har fundet noget mere jern. Ja, 2 stykker, hvad sker der? What? Hey, hvis du finder noget redstone, ikke, Frederik? Ja. Så bare tag det, fordi det kan vi jo bruge til at lave maskiner. What? Jeg har fundet lava! Maskiner, hvad fanden mener du med det? Ja, så måske en automatisk... Nå, ja, okay, jeg forstår dig. Ja. Det er sådan nogle mere godt, hvordan man laver det, kan jeg godt lave. Det er jo det. Det kan jeg også, nemlig jeg har fundet, eller ja. Det er jo mega fedt. Så, vi begynder bare at arbejde videre, ikke? John? Jeg har fundet redstone, men kan jeg få en jern pickaxe? Jeg har kun, så skal vi lige have... Okay. Har du en ovn? Ja. Jeg får den. Ses. På den lige. Det der, det bliver lige... Du har taget den. Er det? Det har jeg også. For polet dansker. Har lige sat 2 stykker jern ind. Så er det 3 ind, så jeg kan lave pickaxe. Yes. Har du craften til? Ja. Den burde jeg ikke lave en. Tut. Ja! 2 stykker jern. Fuck yeah. Jern. Kæft. Ja. Jeg finder virkelig meget jern. Hvad sker der lige nu? Det synes jeg også. Sådan der. Jern pickaxe. Goodie. Jeg har fundet redstone nu. Jo, men jeg har også lidt. Sådan.
Hvad fanden er du laver? Det er fordi jeg har fundet ud af sådan en mining metode. Hvad er det? Hvad er en mine metode? Det er fordi at hvis du tjekker her, ikke? Prøv at komme herover. Hvis du nu gør ligesom her, ikke? Og stiller dig helt herhen til den her blok, og så mener den vej, ikke? Altså du stiller dig bare her, og så gør du bare samme på den anden side, og så gør du... Det er jo det, men det metode kan jeg godt, men lige pludselig begynder lyden bare at blive pissehøj, at det går ned. Lol. Ja. Jeg er nødt til at skrue ned på min højtaler, for jeg tror du skal studere eller sådan noget pisse. Nå, jeg laver et, jeg ved ikke. Jeg tror du begynder at skrue, for lige diamonds. Lækkert. Det kan også Der er være ingen grund. Hvad? Der er ingen grund til at filme det. Skal vi ikke bare til at begynde at gå opad? Jo, siger også. Hvor meget kul har vi? Jeg har 54. Jeg har ingen kul. Ja. Det går nok for. Ja. Nå, vi begynder bare at gå opad. Vi finder noget vej op. Jeg tror allerede det bliver net igen, når jeg tager det. Hvad? Jeg tror allerede det bliver net igen. Ja, det ser sådan ud. Rolig, jeg fikser det. Shit. Flyt dig. Ja. Nej, det er dag lige nu. Så er der efter regner. It's raining ketchup. Ej, kom nu op. Wow. Ja, det regner. Knip. Hold kæft for. Hey, dræb foråret, fordi så kan vi lave nogle senge jo. Ja, hvad fanden er vi i dag? Hvad fanden er det? Og der er så op på... Nej, bitch. Yeah. Der er Frederik, kom lige her. Hvad? Lige kom her ned igen. Hulen. Hvorfor? Jeg skal... Fænk den da. Undskyld. Prøv lige at se hvad jeg fandt her. For fuck's sake, man. I'm gonna rape you. No. Nå, der er mange monster nede. Skrid, lige smuttet. Hold da kæft, der er en skelet der er efter mig. Nå. Hold like a bitch. Frederik, vi skal bare tilbage. Ja, der er lige nogle får her, vi kan dræbe. Nu tror vi er nok ud til at lave 2 ting. Jeg har 2 stykker uld. Burde jeg have? Jeg har kun 4. én. Jeg har kun Jeg én. har 4. Okay. Og der ligger nogen i kisten. Okay, lad os se ham tilbage. Hvilken vej kommer fra? Den vej fra. Er du sikker? Ja. Okay. Næsten. Jo. Hvad fanden løber jeg hen? Den her vej. Okay, det gjorde vi. Det er det jeg så. Hvad gør jeg? Ja. Kom der lavet det en med. Der er en ko der. Der er køer der. Jeg er ikke Ikke dræb den, fordi dem kan vi bruge senere. Jeg er ude på land. Det er raining. Jeg er ude på land. Ja. Der er Weebæk. Ja. Det er dejligt. Det er Wee over det hele. Det er dejligt. Og kaniner. Og nærkanin. Nå, Frederik, vi er tilbage. Ja, vi fandt tilbage af en eller anden grund. Ja. Jeg starter lige optagelsen igen. Vum. Så er vi tilbage. Vi fandt hjem. Tilbage, og vi er tilbage til basen. Det er meget flot base med logister i første til. Så vi smider lige det vi har fået ind i den her lille kiste, så vi kan se hvad vores fangst var. Ja, jeg smider også lige din kiste. Bare ligesom, ja. Er det ikke sådan der, og så... Vi fik ingen guld ud af det. Nej. Men det har vi heller brug. Frederik? Ja? Se hvad jeg har. Dut. 2 senge. Nice. Så det var hvad vi fik ud. 10 diamanter. Og noget lapis lazuli. Noget
jern, noget redstone, noget kul. Så Frederik, Ja. ved du vi skal nu? Nej. Vi skal til at bygge hus. Au. Fuck. Så skal vi ikke bare gøre det? Jo. Det tænker jeg jo faktisk også. Men ved du hvad jeg tror? Nej. Det bliver i næste episode. Yeah. Så tusind tak for at I gad så med. Mit navn er Jonas. Og jeg hedder Frederik. Yes, og vi ses i næste episode af... hvad skal vi kalde den her episode, Frederik? Server. Let's Play Server. Tusind tak for at I gad så med. Hej.